Jamen, det startede med, at vi var en gruppe billedkunstnere, som tog ud og lavede et projekt på et asylcenter. Det hele lignede det lignede et åbent fængsel. De var isoleret, fattige, og de kunne hverken arbejde, uddanne sig eller bruge deres ressourcer. Når man kommer ud sådan et sted, så skammer man sig over at være dansker. Jeg har ikke lyst til at være en del af et demokrati, hvor man behandler mennesker på flugt på den måde. Så det vi var derude, snakkede vi med asylansøgerne om, hvad vi skulle gøre ved det. Det viste sig, at de havde brug for rigtig mange forskellige ting, men det, de havde mest brug for, var at komme ud og blive en del af samfundet. Så de foreslog, at vi skulle åbne kulturhuse, og det viste sig at blive point of no return. Jeg hedder Morten. Sammen med en stor gruppe kunstnere og asylansøgere har jeg startet Trampolinhuset. For os handlede det om at ændre hele asylsystemet ved at vise, at der altså er en bedre måde at behandle mennesker, der søger asyl. I dag har vi 530 kvadratmeter i Nordvest i København. I had to live here. I had to spend the whole day here. I love to go outside too. Meet people, make my brain calm down. I love to go to my country. I cannot be in this torture. But because of the situation I have in my country, I cannot go. Now I'm going to Trampoline House. So I'm supposed to be there 11. This is Trampoline House, where I always come to relax my brain, to get some counseling, to get some education. Hi. We will do the house meeting outside today. So if you want a place in the shade, you should better get out there. Nu er det 8 år siden, vi åbnede dørene for første gang i Trampolinhuset. Vi tror ikke på velgørenhed, så vi er ikke en velgørende forening. Jeg vil snarere kalde os en platform, hvor man kan bidrage med sine ressourcer og blive en del af et givende fællesskab. Man bidrager med det, man er god til, og det, der er brug for. For eksempel kan man stå i køkkenet eller undervise, og så har de mulighed for at bruge alle husets faciliteter. For eksempel kan man få juridisk vejledning og lægetjek fra vores frivillige advokater og læger, og så er der frisørsalongen og alt det andet, folk byder ind med. Jeg har aldrig mødt en asylansøger eller flygtning, der ikke har lyst til at bidrage. Nogle gange ved de bare ikke, hvordan, men det lærer de i Trampolinhuset. I'm cooking Iranian sauce, which is called dari. Så derfor har vi siden 2018 samarbejdet med en håndfuld danske kommuner om at bringe flygtninge tættere på arbejdsmarkedet, så de kan blive selvforsørgende. Den her reol, den er jeg ret stolt af. Den er min bygget, og han bygger vores møbler, når vi har brug for dem. Han har også lavet stolene, der står herude. Hvis den mand fik asyl, så kunne han starte en trendy pallemøbelfabrik i løbet af 0,5. Det vigtigste for mig er vores demokratiske tilgang. Vi arbejder med demokratiet primært ved at praktisere det, for eksempel i form af vores husmøder. Thank you for showing up at the house meeting. Who needs translation? We need one Farsi. Det handler ikke så meget om at stemme om ting. Det handler om at tale og lytte og respektere hinanden ligegyldigt hvad. Det skaber venskaber, og det giver folk lyst til at bidrage og tage ansvar. Og det hjælper med til at håndtere den psykiske belastning, som livet i det asylcenter er. Folk er syge, når de kommer ind til os. Vi kan så også se, at efter 3 uger, så er de blevet højere. Altså, det er næsten et fysisk bevis på, at det virker at komme i Trampolinhuset. Fordi folk føler sig genkendt som mennesker, og de føler, at der er brug for mig. Mit liv er ikke spildt alligevel. When I'm in the house, I feel good. Like the way you see all the time, all the people, we talk, we laugh. We love it because they give you something you miss in your life. You feel free, you feel your mind is free. Yeah. My friends, the dinner is officially ready. Det er en fantastisk gave, at der er nogen, der har brug for dig, hvis du er et menneske. Og det tror jeg, alle kan genkende dig til.
Hej. Godt at se dig. Som en del af et demokratisk projekt tager vi hvert år på Folkemødet. Det er en kæmpestor demokratifestival på Bornholm. Okay. Ja, lige måde. I 2018 var vi 14 afsted. De fleste asylansøgere og flygtninge. Hvorfor tager vi til folkemøde? Det kan det overhovedet betale sig, fordi det politiske niveau gider alligevel ikke at høre på os. De skal i hvert fald vide, at vi er her, og at vi gerne vil blande os, og vi kommer med konstruktive forslag. Det er sindssygt vigtigt, at asylansøgere og flygtninge selv kommer til ord i integrationsdebatten. Den handler jo om dem. Altså, vi ved jo, at alle folk inde på Christiansborg ved, hvem vi er. De er bare lidt trætte af os. Men det gør jo ikke noget. Det virker som om regeringen helst vil have, at asylansøgerne bare skal rådne op i centrene. Vi foreslår det modsatte. For mig handler det ikke om, at alle skal have asyl. Det handler om, at så længe de er her i landet, skal de behandles ordentligt. Det giver så meget mening. Både fra et medmenneskeligt, demokratisk og samfundsøkonomisk perspektiv. Jeg er bange for, at demokratiet falder fra hinanden, hvis vi glemmer den medmenneskelige solidaritet. Tak for ordet. Vi forhindrer, at de her asylansøgere bliver ødelagt mentalt, mens de sidder ude i centret, sådan at når kommunen får dem af os, jamen så er de faktisk parat, måske til et arbejde. Den viden, som vi opbygger, det er så vigtigt, at vi bruger den til at stille krav til det politiske niveau inde på Christiansborg. Fordi alt, hvad de tænker på, det er at tælle til 90. Og det er det, som jeg snarere vil kalde flertalsdiktatur. Og så skal danskerne vende sig til at se asylansøgere og flygtninge som en del af den demokratiske debat og en del af fællesskabet. De er jo kommet hertil, fordi de ønsker at være en del af et demokrati. Og jeg oplever på en måde, at de er mere engageret i demokratiet, end mange danskere er. Hvert år holder vi fødselsdag. Det er en fantastisk dag. Spænding og håb for fremtiden blandet sammen med stolthed over, at vi er her efter alle de år. Thank you very much. It's very touching to be here. I want to thank all of you for taking part in this experiment, because I think for me it has been the biggest journey in my life, and it's not over yet. And I'm looking forward to the future. Det kan jeg lide det her. Trampolinhuset er det mest meningsfulde arbejde, jeg nogensinde har haft. Og det er fedt at kunne udfordre den der dagsorden, der er på Christiansborg. Fordi de skaber jo hele tiden virkeligheden. Men nu er vi altså også begyndt at skabe virkeligheden. Vi har etableret 530 kvadratmeter, hvor vi faktisk er i stand til at lave verden om. Det er godt nok, det er ikke så meget, når man tænker på, at verden er stor, ikke? Men det betyder noget for alle dem, som går ud i verden fra trampolinhuset.